vil nyde klippet. Jeg er din papegøjde fra dem i din kæld. Min far var papegøjde fiskepakke. Jeg sagde det ingenting, min mor hun sagde det nu og da. Han lærer nok at tale, når han snakker en ting. Og jeg er jo falderi, ufaldera. Og hvis nogen spørger mig, om jeg gerne vil have noget sukker, så siger jeg ja. Svaret, jeg er jo falderi, uha-ha-ha. Jeg er din papegøjde fra dem i din kæld.